Den 4. oktober er der premiere på Journal 64. Det er den fjerde film i rækken om makkerparet i afdeling Q, Carl Mørk og Assad. De tre første film er blevet kæmpe succeser. De er faktisk blevet set af 2,2 millioner mennesker i biografen og endnu flere på tv. Det er rigtig mange mennesker i Danmark. Vi er taget på besøg i filmsættet, og her skal I møde Nicolai Lie Kaas og Fardas Fardas, der kommer til at sidde lige her lige om lidt. Kolleger på en politistation. Er det det, vi er? Ja. Vi møder Nicolai og Fardas, da de lige har afsluttet indspilningerne på den fjerde og sidste afdeling Q-film med de to skuespillere i hovedrollerne. Og så man kan så sige, at hele filmen handler jo meget mere end de andre film om om deres forhold. Altså hvis der er en eller anden måde en form for cirkel, der bliver sluttet med det her venskab, er der ikke sluttet. Ja, det er lidt mere af en body movie, den her sidste filmen, end hvad der har været inden. Hvad ved du om kostskolen? Jamen, det er vel det, man sender sine børn hen, når man ikke gider være sammen med dem. Så hvad fanden gør det her for? Fordi det er det eneste, jeg kan. Nicolai Fardas er blevet nære venner i løbet af de 6 år, fra første til sidste optagelse på de 4 film. Så vidt vi kan mærke på jer, så har I også fået et meget tæt venskab. Altså ud over fiktionens rammer. Ja, det har jeg virkelig. Altså, det jeg skulle sige. Självklart kommer jag att sakna de här filmerna och Assad och Carl och avdelning Q. Men det som jag kommer sakna allra, allra mest, som jag hoppas att det inte är slut nu, det är samarbetet med Nicolai. Så det är därför jag känner så här, det kommer inte stoppa. Avdelning Q kommer vara ett riktigt, riktigt fint minne. Jag har fått en vän för livet som jag hoppas att det aldrig kommer att ta slut. 5 år, Carl. Vad är det bästa du kan få på sig? Studiet har i alle årene stået i filmbyen i Hvidovre. I kulisserne har holdet bag filmen bygget afdeling Q, Karls lejlighed, politigården og det imponerende og detaljerede arkiv. Først vil jeg lige vise en ting. Herude har vi aldrig rigtig defineret, hvordan man kommer ud, hvad det her er for et rum. Men det er faktisk lige præcis her, at man sidder som instruktør og kigger på en monitor. Og alle mennesker sidder og kigger på skærmen her, normalt. Det er også derfor, vi ikke kan høre noget, når de instruerer. Det er en Karls lægenhed, men det kan vi gå forbi sen. Den kommer vi til om lidt. Men så ser den ud utifrån. Men lad os gå ind i arkivet. Jeg elsker det her, fordi det giver sådan et perspektiv. Det er en reminiscens fra, da vi er nede i og finde gamle spolebåndoptager i fasandreberne. Skal vi gå videre? Ja, skal vi det? Carls, næste, Carls, næste stop? Carls lejlighed. Det er godt fast. Hold det er der, jeg kan huske, når flikker, som har hængt op på væggen. Ja. Den har jeg fået flaskebrus. I starten på flaskebrus fra B, så kommer jeg ind her. Nå ja, vækker mig. Nicolai og Fardas har gennem årene lavet masser af jokes på optagelserne. Her er for eksempel en lille håndholdt musikvideo fra den sidste optagedag. Alt hvad man synes er sket. Jeg kan være sjov. Det ved jeg da godt. Samme syngende stil gav en helt forrygende morsom teaser til Journal 64 med det hårdkogte makkerpar i musikalsk omfavnelse. Altså, I optaget sidste scene, ikke? Om kort tid, så kommer den ud til folk, og hvad? Hvordan har I det? Det kommer bli en nostalgisk tanke kring att det är den sista filmen. Men jag är också väldigt, väldigt, väldigt glad att vi avslutade på det här sättet. Det har varit en väldigt fin period av skådespelarkarriären att få göra de här filmerna.
Men vi båda arbetar med andra saker och vi går vidare och vi kommer säkert att mötas och arbeta med andra saker men inte med det här. Det känns bra att, det, att vi avslutar det faktiskt. Och det var en fed, det var en fed måde att sluta på. Ja. Alltså både tematisk, kompisaktigt, alltså det hele var, har varit en fornøjelse. Och jag kommer till att kigga tillbaka på det här med stor, med stort hjärta. Mm. Ett fyllt hjärta. Mm.